Goddag, mit navn er Jens, og i dag er det tid til at gå ind i Assassin's Creed Origins. Jeg blev kontaktet af Ubisoft, om jeg havde lyst til at komme med ud på kontoret og optage noget nyt DLC, som der snart bliver udgivet til spillet. Men fordi jeg ikke var særlig forberedt på, hvordan jeg skulle optage den her video, plus jeg var et lokal fuld af en hel masse andre mennesker, som der også optog gameplay til deres kanaler, så sidder jeg nu her og kommenterer på det, som jeg fik optaget, mens at jeg optog gameplayet, som I sidder og kigger på nu. Den her video blev fucking akavet. Det nye Assassin's Creed DLC åbner op for en helt ny verden, der inkluderer en håndfuld nye main quests og en håndfuld nye side quests. Og den her video spiller en af de nye quests, der hedder The Lady of Grace. Jeg kan ikke huske, hvad det handler om, så nu ser vi lige, hvad der sker. Jeg har lige fundet ud af, at en ny relic, som er en slags egyptisk skat, som folk de stjæler fra pyramiderne, er ude i en af markerne, så mit quest lige nu er at finde ud af, hvor den er, inden at den bliver solgt videre. Så markedet er lige hernede rundt om hjørnet. Vi skal bruge noget god gammeldags Assassin's Creed parkour for at komme derhen. Skal I lige prøve at se mine parkour-evner? Prøv at se. Okay, jeg er ikke særlig god til det spil. Okay, så der er jeg pænt langt på fod, så hvis jeg finder lige min hest frem i stedet for. Bitte hest, kom så, op, hyp, yes, sted. Tydeligvis kan jeg ikke finde ud af, hvordan i alverden jeg kommer derhen. Okay, så markedet er hele vejen over på den anden side af vandet. Jesus, det må jeg nok hellere stjæle en båd til, og så håbe på, at der ikke er nogen, der kommer til at savne den. Jeg ved godt, det er en hård verden, vi lever i, men jeg er i gang med et quest, så... Okay, lad os lige prøve at se, hvad der foregår herover så. Det ligner, der er soldater. Og en masse blod over det hele. Hvad i verden sker det her? Det ligner lidt, der er gået galt, så lad os prøve at nærme os området. Hvad siger man? Snige sig ind og ikke blive opdaget. Jeg prøver at snige mig ind på soldaterne, men de er alle sammen samlet i en klump, så jeg kan ikke rigtig snigmorde dem alle sammen en efter en. Der er en her, som der nærmer sig, og jeg prøver at nakke ham, men det kunne jeg ikke finde ud af før, at nu har de alle sammen opdaget mig. Slut med at være forsigtig, nu er kampen åbenbart gået i gang. Når jeg kigger tilbage på det her, så kan jeg virkelig godt se, at det er noget tid, siden jeg sidst har spillet det her spil. Og sådan der. Det var den sidste, lad os komme videre med det her quest. Jeg kigger mig lidt omkring for at finde ud af, hvad der er sket her, inden jeg kom. Where did they come from? Where did they go? Where did they come from, Cotton Eye Joe? Der kommer en eller anden lang forklaring omkring, at der er nogle mennesker, der havde den her tingis, jeg ledte efter, og så kom der nogle soldater, som der dræbte den, og så tog de den tingis, og nu skal jeg ud og finde de soldater. Jamen yay, så blev jagten lige pludselig meget længere. Det er faktisk et virkelig smukt spil. Jeg er nu næsten ankommet til min destination. Jeg prøver at parkere min båd herinde i bådsparkeringspladsen. Sidder den fint? Den sidder fint. Fint. Videre. Så jeg skal finde de merchants, eller hvad den hedder på dansk. Jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Som er taget til fange ind i templet. Og templet er virkelig godt bevogtet af sådan 400 soldater. Men først skal jeg ved hjælp af min ørn finde ud af, hvor de merchants er. Okay, så de befinder sig der. Nu skal jeg så bare finde ud af, hvor mange soldater der er omkring der. Okay, lad os se. Der er en der. Der er en der. Der er en der. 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 En der. Der. To der. En der. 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 Så der er en okay håndfuld soldater rundt omkring der. Jeg vidste ikke helt, hvordan jeg skulle komme tæt på målet, fordi at der er så mange soldater rundt omkring der. Jeg tror også nok, jeg vælger at bare finde ud af, om der er en bagvej eller andet sted, man kan gå ind af. Det er måske ikke det mest heldemodige ting at gøre, men forhåbentlig virker det. Og gud, men sanden, det virkede rent faktisk. Se, nu kommer vi lidt igen til den der med at nakke dem en efter en. Hvis alle soldaterne er samlet et sted, så der er ikke nogen, jeg kan nakke. Nakke, det er et mærkeligt ord. Okay, ham der er den sidste, der går ned ad trappen, og så skulle der gerne være fribane. Og så er der ham her, og ham nakker vi. Simpelt. Og så skal jeg egentlig bare kæmpe mig videre for at komme tættere på målet. Mange af de her klip er egentlig bare mig, der lusker lidt rundt og ikke rigtig ved, hvad jeg selv laver, så det er derfor, jeg klipper sådan lidt hurtigt rundt. Hey, what? Nu er jeg så endelig nået frem til ham, merchant-duden, som jeg ledte efter. Nu er jeg nået frem til ham, merchant-duden, som jeg ledte efter, og han skal... Åh gud, så mens jeg slås med ham, vagt-duden her, så ligger ham den anden merchant-dude og rappler omkring med, hvor trist hans liv er lige nu for tiden. Er det fint? Det hjælper mig ikke særlig meget, dude. Jeg har en kort, interessant samtale med den her merchant, hvor han fortæller mig, at den dimmerting, som jeg leder efter, den er et helt andet sted nu. Så jeg skynder mig ud derfra, ud af templet, op på min hest, for at lede efter den dimmerting, og videre på mit quest. Kristus, der er meget måske det her spil. Jeg når så hen til det sted, hvor ham merchanten, the merchant, hvordan siger man det? Han fortalte mig, hvor den stjålne relic, som jeg leder efter, den er. Og der møder så hans nevø, som åbenbart er ham, der har stjålet den. Og han giver mig den pænt tilbage igen. Så det var meget nemt. Han fortæller mig så om et andet gravsted, hvor flere af hans onkels mænd, de leder rundt omkring efter flere ting, der er værd at stjæle. Og som en god gerning, burde jeg nok gå hen og stoppe dem.
Da jeg nåede hen til gravstedet, så tror jeg, at ånderne har hørt mine bønner, fordi alle vagterne, der var omkring gravstedet, de var alle sammen samlet et sted, så det var meget nemt bare at løbe lige forbi dem. Så ganske stille og roligt, så løber vi bare indenfor. Jeg var lidt nervøs, da jeg var inde i det her gravsted, fordi at jeg anede ikke, hvad det her quest nu havde lyst til at smide efter mig. Og efter jeg gik igennem i den her mærkelige hvide portal, så kommer jeg hen til det her mærkelige sted. Der er sådan nogle mærkelige mennesker for enden af den her vej her. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kaster min fakkel efter dem. Det gjorde ingenting. Nu skal jeg til at slås med de her mennesker med kattemasker på. Hvad er det, der sker? Efter kampen prøver jeg at gå lidt videre ned ad gangen for at se, hvad der ellers er hernede. Jeg kommer frem til den her mærkelige, meget lange, høje trappe. Og det gør mig lidt forvirret, fordi jeg troede, jeg var langt ned under jorden, men nu er jeg på vej højt op ad en trappe. Og jeg kommer frem til det her lidt mærkelige åbning, hvor at der står fugle med menneskehoveder på. Jamen, mine marit. Det her sted, jeg kom frem til, det var virkelig fucked up. Der er en masse både på, ude på markerne, og min hest af en eller anden grund er blevet en helt anden farve nu. Jeg er kommet til at slå om. Der er gigantiske skorpioner ude i horisonten. Et virkelig utroligt magisk sted. Kæft i klammen. Nu skal jeg så ind i det tempel, der er placeret her midt det hele. Jeg skal snakke med en eller anden dude, som der fortæller mig, at jeg skal snakke med en hel masse andre dudes, der er rundt omkring i hele landet. Så det her quest, det er langt fra overstået. Men jeg tror ikke bare, jeg vil stoppe denne video her. Tusind tak, fordi I så med. Jeg er sikker på, at der er mange af mennesker, der er fans af Assassin's Creed, der meget hellere vil se en hel masse gameplay, end bare høre på mig rable. Men jeg vil nu selv meget hellere lave en underholdende lille kort video, der er nem at smide sammen. Ind en lang informativ video omkring det nye DLC, som der alligevel udkommer den 16. marts, tror jeg. Håber stadig kunne lide videoen. Tusind tak, fordi I så med, og så ses I bare altså igen i den næste gang. Minus.